Sluk computeren og træk forsigtigt elstikket ud af kontakten. Skru de to plastikskruer til skærmstikket ud bag på PC'en og fjern stikket. Kabinettet åbnes ved at fjerne de to skruer i højre side af PC'ens bagside. Fjern nu den skrue, der holder det gamle grafikkort på plads i soklen på bundkortet. Hvis grafikkortet er typen PCI Express, kan det som her være nødvendigt at skubbe en lille plastiklås til side. Tag så kortet ud ved at vrikke det forsigtigt op fra side til side. På bundkortet i denne PC er der plads til et AGP eller PCI Express grafikkort. Det nye kort skal sidde samme sted som det gamle, hvis det er samme korttype. Sæt forsigtigt det nye kort på plads i soklen på bundkortet. Skub den lille plastiklås på plads og skru skruen, der holder kortet på plads, fast i kabinettet igen. Kabinettet kan nu samles igen. Monter skærmstikket i det nye grafikkort bag på PC'en og stram de to plastikskruer. Her er det et analogt stik, men med en nyere fladskærm benyttes DVI-tilslutning for digitalt signal. Første gang du tænder PC'en, registrerer Windows det nye grafikkort, og du vil blive bedt om at installere de nødvendige drivere, som fulgte med på en CD.